Hej. Kom der lille svin. Det er en blæsende dag. Kedelig dag. I det blæser lidt meget udenfor. Og vi to, vi skal spille fodbold. Se hvad du har fundet der. Se hvad du har fundet der. Slash tech ball bold. Er det noget med, du kan sparke til den? Og sparke til den før, men der holdt far dig. Men nu. Spark til bold. Så er en lille spark der. En lille spark. Ej, ikke hænderne. Ikke heller det. Vi skal bruge benene. Far har set dig sparke til den. Far har bare ikke fanget det på film endnu. Nej. Men far ved, du godt kan. Spiller op i sofa. Amen. Amen. Ej, ikke heller det. Du skal sparke til den. Jeg tror, det er godt, jeg kommer op og stå sådan der. Nå, kan godt. Står du bare der og butter? Står du bare der og butte. Er du lige oppe og lege med bil? Sidder du bare og lege med bil? Film dig selv, far. Sådan en dejlig dreng. Oh, væk med det kamera. Væk med det kamera. Ej, film igen. Bælfinger. Åh, oh, ikke det fat i mikrofonen. Det er Hamiltons bedste ven. Lad os synge! Ja, I er gode venner, I to. I leger sammen hver dag. Se det her, du kan jo godt. Ja, yeah, du kan jo godt. Ja, yeah. Spark til den. Ja, yeah, sådan der, det gjorde du selv. Det gjorde du selv. Kan du spark til den igen? Ja, okay. Okay. Kan du spark til den? Ja, ja, du dribler. Åh, nu røg den der. Ja, så er heller forfærdelig. Kan du spark til fodbold? Jo. Ja, ja, drible. En mere. Kan du spark til fodbold igen? Hvor er du god. Så fik I set Hamilton sparke lidt til bolden. Jeg tænkte, jeg ville lige se, om jeg ikke kunne filme, hvor han sparkede til bolden. Men her gør han altså helt selv, og han har jo næsten lige lært at gå. Så det er fantastisk at se den lille mands udvikling. Det bliver sjovere og sjovere at have ham gående derhjemme. Men man skal også holde mere øje med ham. Vi skal være opmærksom hele tiden, for lige pludselig så er han jo derovre. Så er han derovre. Så det fik I lige lov til at se i den her video. Og den bold, han sparkede med, eller til techboldbolden derovre, det kan man få fat i inde på briseshoppen.dk, hvis man gerne vil have fat i en techboldbold. I får lov til at se lidt techbold her lige om lidt, men lige inden det, så vil jeg lige vise jer noget. Så prøv lige at se de to bolde her. Originale EM 2020 bolde. 2021 blev det jo så spillet, men 2020 skulle det have spillet. Det her det er altså finalebolden, og det her det er den indledende. Den er fra gruppespillet, så det er altså de to officielle kampbolde. Der var under EM. Og ved I hvad? Jeg laver en vild giveaway over på min danske Instagram, Brian Brise, hvor man altså kan vinde de her to bolde. Så kunne du tænke dig at vinde de her to bolde, så går på Brian Brise på Instagram eller Brise FC. Man kan gøre det her, hvor det er i samarbejde med hinanden på Instagram. Så kan I altså vinde de her to bolde, som har en værdi af 1100 kroner stykket, 2200 i alt. Og jeg er faktisk ikke sikker på, at man kan købe finalebolden i Danmark. Jeg er faktisk ikke sikker på, at man kan købe boldene mere i Danmark. Det er godt, hvad man kan. Det skal jeg kunne sige. Jeg mener ikke, at jeg har set finaleboldene nogen steder. Så det er nogle specielle bolde, som vi gerne vil dele ud til jer. Nu skal I se noget, jeg har lært. At få bolden til at ryge ned i bordet og flyve højt op. Hvis man kan det, så er der stor chance for, at modstanderen ikke tager bolden, fordi den flyver simpelthen så højt op og så langt væk, at du ikke kan nå den. Det her med at kunne slappe af, når man gør det og lægger den op. Mange, inklusive mig selv, kommer også af til at have stress på afleveringen op. Det vil sige, at berøring nummer 2 kommer til at lægge den for kort op. Her. Ind over bordet. Vi prøver at gå lidt tilbage. Så man kan se lidt mere. Der smæk på, vi vender lige om, så vi kører derover. Så håber vi, den ryger henover, eller ved siden af. Det er sådan 50-50, om jeg rammer den. Nu så I mange af de gode forsøg, jeg har også forsøgt, hvor jeg skød i nettet forbi. For langt, ja. Men det begynder at sidde der nogenlunde.
får fart på og kan af og til, hvis jeg får den langt nok her mod nettet, faktisk få bolden til at flyve over modstanderen, over kameraet, som I så her til sidst. Filmet også et par med telefonen, hvor jeg faktisk får lavet en, der er rigtig, rigtig god. Jeg flyver den helt ud af stadion nærmest. Der er forbedringer i mit tech-ball-spil. Jeg elsker spillet. Det er simpelthen så fedt, og jeg prøver at udvikle mig stort set hver eneste dag og lære nogle nye ting. Så det går fremad, og smidigheden bliver også bedre, så det bliver spændende om et års tid, hvor skarp jeg rent faktisk er blevet der. Jeg ser i hvert fald frem til det, og elsker at træne. Så vil jeg også lige sige, at vi afholder vores brisedage, hvor du også kan komme med ud og spille tech-ball sammen med os, og lære mange af de ting, I ser her på YouTube og på Instagram og alle de andre medier, hvor vi poster noget tech-ball. Stort set alle, der er med ude, de elsker at prøve kræfter med spillet her. Så vi har vores brisedage, og så har vi også en brise techball dag. Det koster lidt mere end brisedagene, men det er fordi, vi gør meget mere ud af selve techball-delen, og man får en techball-bold med. Så det vil sige, med i prisen får du også en officiel techball-bold med, som har en værdi af 400 kroner. Så man får mange ting med i pakken, og så spiller man techball i 5-6 timer sammen med os, hvor vi vil vise jer mange af de ting, I ser her på YouTube, men også gå i dybden med det. Hvad kan man rent faktisk lave i techball, og hvorfor er det så sjovt, og hvorfor skal du komme i gang med at spille lidt techball? Så har du prøvet techball før, og godt kan få den over på den anden side, jamen så tilmelder det her arrangement, hvor vi bare kommer til at spille en masse, og så spiller vi også i 5-6 timer. Så det ser vi virkelig frem til, det er inde på briseakademiet.dk, der er et link ned i beskrivelsen. Så husk, det er den, der hedder Brise Techball dag i Grindsted. Det kommer simpelthen i Jylland, men jeg lover jer, at det bliver rigtig, rigtig fedt. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil deltage ved det arrangement. Vil man gerne bare ud og prøve techball, og man ikke rigtig har prøvet det før, jamen så tilmelder jeg vores brisedage. Brisedagene er fra 8 til 14-15 år, og vores brise techball-dag har vi så sat, at det er fra 10 år af og op, netop fordi man gerne skal kunne en lille bitte smule. Man skal ikke være vildt god, men man skal gerne have prøvet det før. Og er du 8-9 år og godt kan finde ud af det, jamen så skriv til os, så kan det godt være, at vi kan finde ud af at få jer med. Ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med. Husk selvfølgelig ind på briseshoppen.dk, kan I få techball-bolde, Fuji-volleybolde, alle mulige forskellige bolde, som vi er det eneste, der sælger i Danmark. Og inde på briseakademiet.dk kan I komme med og spille techball, beach soccer og alt muligt andet sammen med os. Vores brisedage indeholder alt muligt andet, og ikke kun techball. Man får lov til at prøve at kræfte med alt muligt sjovt. Deltag i konkurrencen om de to bolde. Så bare husk at like videoen og abonnere på kanalen, og så ses vi bare i den næste video. Ha' det godt. Hej.